Hej, og velkommen til Thor og Sif Gamers Danmark. I dag spiller vi Breakaways. Ja, det her Dunes tror jeg det hed. Ja. Det er lige mit liv, hvor der lige kommer hjem for hvad hedder det nu? Jeg ved ikke hvor han var henne, men lige kommer hjem for et eller andet. Hvor jeg er ude af handle, der har det været. Så har jeg stået og nu sidder jeg her. Jeg vil ikke komme han ind, og det må jeg undskylde. Okay. Han kommer skart ind, og det kan jeg høre min far. Okay, det er mærkeligt. Vel lige. Ja, okay. Okay, kom derop. Eller lad det være med at komme ind. De ved ikke, at jeg optager. Sådan gør man. Det er godt det her. Pissegod. Ser jeg. Okay. Så jeg kan gå den her episode færdig, før de kommer ind. Ja. Episoden bliver jo ikke så langsomt nok. Jeg har fundet ud af, at de bliver sådan 4-5 minutter. Eller 3. Jeg på hvor hurtigere. Formålet med det her er, at vi skal blive sådan der klare alle baner. Ekstremt stive. Jeg har aldrig gjort det før, så altså, jeg er overrasket, hvis jeg gør. Okay. Hvorfor siger jeg okay hele tiden? Det gør jeg bare. Okay? Nej, okay. Okay, det var ikke sjovt. Okay, det var så. Nu er vi så færdige med den her episode. Så tak fordi I så med. Vi ses.